Og en anden populær herre, nemlig julemanden, fik hele 2 stemmer i Aalborg. En ung skavbo nægter at acceptere, at hans branche stort set kun skal kunne findes på nettet i fremtiden. Derfor har han åbnet en butik med foder og tilbehør til kæledyr. Thomas Trapp er selv overrasket over, hvor godt det går med at handle lokalt. Så rolig nu. Det er ikke farligt. Ikke så meget som et halsbånd kan købes over nettet. Det er ikke særlig ofte set, og slet ikke i så små samfund som Skagen for eksempel, at lave sådan en butik her. Man er også nødt til at komme ud af strømmen for at skabe strøm, ikke? En butik af den slags skal være et rigtigt sted, som man kan gå ind i, mener indehaveren. For kunden er det jo træls ikke at kunne komme ned i en rigtig forretning og komme ned og opleve tingene, mærke tingene, inden man køber dem. Og så kan man risikere at købe 19, når man går ind på nettet og køber for eksempel, ikke? Fordi jamen, sådan er det jo altid. Tingene ser altid anderledes ud på billeder. Og der går måske en 3-4 dage, så har de hurtigt lært ikke at trække. Christian Langvold er glad for, at byen har en rigtig dyrebutik. Der er den store fordel at komme et sted, hvor der er en, der ved noget om tingene, og hvor man kan føle på tingene og se dem i virkeligheden. Skal vi have den? Skal du have en is? Netop åbningstiderne er ifølge Thomas Trapp et hovedkrav. Det blev 322,5. Når man vil kunne leve af at sælge uden om nettet. Så jeg har jo nødt til at have åbent til klokken 6:30 om aftenen, ikke? Så, og så også i weekenderne, der skal jo selvfølgelig også være åben. Tak for i dag, Thomas. Selv tak. Hej. Thomas Trapp har allerede udvidet sin dyrebutik flere gange i løbet af det første år. De ældre på